Hej og velkommen til Antino Guides. Det er mig, som lærer dig Antino, og i dag vil jeg vise jer, hvordan du laver en Minecraft-server med Hamachi. Det du starter med at gøre, det er, at du går op i søgefeltet og skriver minecraft.net. Så kommer du ind på Minecrafts hjemmeside, og så går du ned og trykker download. Så går du ned i multiplayer server, og der finder du et link, der hedder minecraft_server.exe. Det trykker du på, og så begynder den at downloade hernede. Trykker, kør. Så kommer den her boks frem, og det er det, jeg kalder en serverboks. Det den er i gang med lige nu, det er, at den er i gang med at generere mappet. Så når den står done her, så skriver du stop, og så gemmer den alting. Og det skal du gøre hver gang du vil lukke serveren, når I har været inde og spille. Det tager lidt tid den første gang, og den er bare rolig, den skal nok komme. Så laver I en mappe på jeres skrivebord, og så kan I kalde den hvad I vil. Jeg kalder den bare Minecraft server. Og så åbner I jeres overførselsmappe, og der finder I så alt det I lige har downloadet. Og det er en god idé at sørge for at holde jeres overførselsmappe tom, så I nemt kan finde alt der hører med til serveren. Men jeg kan sige, at der skal være 8 elementer, så hvis I leder efter det, så skal der i hvert fald være 8 elementer. Så kopierer I så alting over i den nye mappe, I har lavet, så mappen igen er tom. Så ligger det herinde nu, og det er så den, I skal bruge hver gang I gerne vil åbne serveren. Og ved at åbne serveren, der dobbeltklikker du på det her. Så kommer der kør frem, og den her frem igen. Og nu kan du sagtens selv åbne Minecraft nu og spille med dig selv. Men før at dine venner skulle komme ind, så skal du downloade et program, der hedder Hamachi. Hamachi. Tag det første link, der kommer. Der skal nok være link nede i beskrivelsen. Og så trykker du bare free download. Jeg har downloadet det, så jeg downloader det ikke. Men det burde ikke være svært at downloade. Det er meget lige til. Men hvis I har problemer med det, så kan I endelig bare smide en kommentar nede i kommentarboksen, så vil jeg hjertens gerne hjælpe jer. Så når I har downloadet det, så finder I programmet frem og går op i det, der hedder netværk og opretter netværk. Og så skal I kalde det, jeg kalder det bare Minecraft 123 server, og adgangskoden det kan være 123 og 123, og så trykker du bare opret. Og ja, det er selvfølgelig vigtigt, at du husker koden, men det kan altså bare være 123. Det behøver overhovedet ikke være noget særligt. Fordi så når dine venner gerne vil spille med dig, så skal de gå op i netværk, og så tilslutte et eksisterende netværk. Og så kan de bare skrive netværks-ID'et og adgangskoden. Og så kan du se her, og så når der kommer folk ind, så kan du se dem hernede af, hvem der er inde og sådan noget. Lige nu er det kun 1 ud af 5, det vil sige mig. Og der kan altså højst være 5 inde på serveren ad gangen. Men nu går du så ind, åbner Minecraft, logger ind, multiplayer server, add server, og så går du ind i Hamachi igen og kopierer IPv4 adressen fra den server man har trykket på. Så trykker du Ctrl+V for at sætte det ind, og så hvad skete der lige der? Ctrl+V, og så trykker du done. Og så burde den ligge der. Så kan du se, så har I jo faktisk en Minecraft server. Eller du har. Og så kan alle dine venner komme ind. Og så er der også lige nogle kommandoer, jeg gerne vil lære jer. Så lad os bare komme i gang med dem. Hvis jeg nu gerne vil sætte, nu er jeg i survival mode, kan jeg se. Hvis jeg gerne vil sætte mig til creative mode, så skal jeg bare skrive game mode 1. Men you don't have permission to use this command. Det er fordi du først inde i serverboksen skal gøre det til op. Det gør du bare ved at skrive op og så dit navn. I dette tilfælde vandmelonen.
Sådan der. Det kunne jeg ikke. Vandmelonen. Fantastisk. Så nu kan jeg skrive her. Game mode 1. Enter. Og du kan også sætte dine venners game mode. Hvis du for eksempel skriver game mode 1. Og så skal du skrive din vens navn. For eksempel hvis han hedder Tis. Så skriver du game mode Tis. Og det skal selvfølgelig være en player, som har været inde på serveren før. Og så, hvis du vil sætte dagen eller tiden, du kan sætte den til nat, så skriver du time set 15.000. Så bliver det nat. Dejligt mørkt. Men hvis du er mørkeret, så kan du også sætte den til morgen. Det gør du ved at skrive time set 0. Tada! Dejligt lyst igen. Så det var sådan det. Jeg håber, at I kunne bruge min guide. I må hjertens gerne komme med feedback, kommentere, rate og subscribe nede i kommentarboksen. Og så vil jeg selvfølgelig se jer alle sammen igen næste gang. Vi ses.